Og lad os så til slut koncentrere os om to af landets bedst spillende nye grupper, der begge var tæt på det helt store internationale gennembrud. I 1970 var Burning Red Ivanhoe netop hjemvendt fra England, da de gav friluftskoncert i Fælledparken. Hjem fra vores første turné i England, som var en måned, da vi kom direkte herind i Fælledparken og spillede på det sted her. Og dengang der var det at spille i Fælledparken ikke noget, man blev engageret til. Det var noget, man måtte slås for at få lov til. Myndigheder og alt muligt var ikke særlig interesseret i at få rockmusik herind. Vi havde været her året før, og det havde også været frygteligt besvær. Men der havde været temmelig mange mennesker, det ventede vi også, der ville komme det år. Så vi havde købt 1000 is, så ville vi dele is ud til alle, der kom. Men det var jo slet ikke nok. Der kom jo 5-6 gange så meget. Burning Red Ivanhoe, og hvad var jeres baggrund? Den startede vel med, at jeg ønskede og håbede på at kunne kombinere den energi, der var i grupper som The Who og Rolling Stones med en jazz erfaring, hvor ikke mindst improvisation betød meget. Og det havde man ikke rigtig gjort nogen steder, heller ikke i verden, så det måtte man selv finde på. Det tog sin tid, så man måtte øve meget, før man fandt ud af, hvordan skulle man overhovedet gøre det. Andre orkester, de kunne mødes og så anskaffe sig guitar, bas, tromme, og så om 3 måneder efter, så kunne de allerede vinde et eller andet lokalt mesterskab i rockmusik. Men vi måtte bruge 1 år eller 1½, før det lød af noget. Var man et orkester, så var man samlet, og det var på årsbasis, det var hele tiden, og man spillede fantastisk meget. Man havde, hvis man var et orkester i vælten, 150 job om året, koncerter om året. Det er jo sådan hver anden dag i gennemsnit, og når man så lægger rejsedage til, så er det meget. Det betød også, at man blev fantastisk samspillet, man lærte publikum at kende, man lærte at spille med et publikum i meget højere grad, end man gør i dag, hvor et toporkester vil have 2 turnéer om året på en 15-20 job hver. Det er en stor forskel. Vi var gode til at spille hurtigt. Ikke mindst på grund af den rytmegruppe, vi havde. De kunne spille hurtigt, uden at det blev jappet af den grund. Men så også fantasi, frihed, også klanglig frihed. Der var ikke så meget vokal. Vokal skal man altid forberede hjemmefra. Men instrumentale ting, de kan bedre ske på stedet. Og det var der altid plads til. Der var plads til lange soloer, hvis orkestret havde lyst, og hvis publikum havde lyst til at høre på det.